kommer. Ja, har det jo. Det er rigtigt. Ja. Derovre på en bro ved River Quay, eller hvad det nu hedder. Det er rigtigt, Og toget, det kommer nu. Og efter toget, det lige har været forbi, så vil jeg Mummi skal lige passe på. gå på skinnerne. Nu der venter vi på, at toget det kommer forbi. Det er meget gammelt, siger min mor. Det er fra verdenskrig. Det er fra 2. verdenskrig. Jeg tror ikke, det er så det er fint. Så?